kampen for et frit og åbent internet, den kommer til at stå de næste par år. Det her, som ingen ejer, men som vi alle ejer sammen, det er jo det, internettet bør være. This building had building codes, so that when we walk in, we know it's not going to fall down on us. Tech doesn't guarantee that. It is so far from censorship that it can possibly be. Er jeg bekymret for demokratiet? Ja, det er jeg faktisk. Og hvis ikke vi passer på, og hvis ikke vi regulerer det, så kan det gå helt galt. And so it sounds like sci-fi, and people don't trust that there's risk there until it actually happens. And then you'll say, why didn't we do something about it? Det sværeste der at have ansvaret for Danmarks teknologiske strategi. Det er nu, vi skal forandre verden. Og hvis jeg ikke gør det godt nok, så misser vi en kæmpe mulighed. Og jeg synes, man har en forpligtelse til at være lidt naiv. Altså, ellers er der ingen mennesker, der tør prøve at beskæftige sig med noget, som er umuligt.